Mit navn er Hanne M. Sørensen. Jeg er leder af bibliotekets Sønderborgs voksenafdeling. Jeg vil gerne præsentere et nyt tiltag, vi har her hos os, der starter i dag. Fremover der vil vores romaner være inddelt efter farve og ikke efter forfatter og titel. Grunden til det, det er, at vores bibliotekarer de igen og igen oplever, at folk efterhånden er blevet så visuelt orienteret, så de kan ikke huske hverken titel eller forfatter. Derimod kan de meget ofte huske, hvordan den bog, de nu er blevet inspireret til at læse, ser ud. Den var blå, den var grøn, den var rød, den var gul. Derfor har vi taget konsekvensen af det, og fremover vil man kunne finde bøgerne efter farve. Gule bøger, grønne bøger, blå bøger og så videre. Vi håber, at vores låner vil tage godt imod det her tiltag, og at de fremover vil få lettere ved at finde rundt hos os.